Det er en trappe, som man kan se, der fører op til. Og døren var lukket med en dør, som heldigvis ikke var låst. Hen hvad det havde, jeg kunne lave den film her. Og der står en mega stor kanon her. Og det er jo ammunitionen til det ikke. Helvede. Jeg kan man godt se det. Nu er det skulle have lavet dansk forsvaret. De har brugt den til et eller andet andet. Jeg var egentlig lidt engang. Så, det tror jeg, jamen, det har... det tror jeg også. Det ser også meget specielt ud, ikke? Ja, det gør. Jeg ved ikke, hvad fanden det er. Det er nærmest en elevator, ikke? Jo, den der ude på ydersiden. Det tør, når du hører den i en spilder. Der er skorsten på den der. Ja. Men det er garanteret også, at den har været brugt til forsvaret, gætter jeg på. Ja. Men det, du kan se, det er splinterlys. Ja, der er overhovedet i, jeg sikkert. Det er jo godt på, jo. Ja, jeg spørger mig det. Jeg vil bare se, hvor den sidste er henne. Og se, der er hun købet bygget til. Ja. For det skal være løgn med gasbeton. Ja. Det har haft noget med rette stationer at gøre. Det er sikkert, ja, helt sikkert. Okay. Ja, den er bygget til. Den kan du også gå ind. Ja. Den tror jeg godt med ind og kigger. Ja, ja, ja. Ej, det kunne da ikke lade være, når den lige får mig åbent. Der er faktisk undgående hele. Ja. Det var den sidste af hende. Det er meget værd. Den ligger nok derovre. Jamen, det tror jeg. Den ligger der, jeg kan se taget. Okay, fint. Der fandt vi dem sgu. Heldig. Ja, ja. Men det er jo sådan en blanding af nyt og gammelt. Det er bygget op, det her. Ja. Det er rigtig genbrug. Det er ikke mærkeligt, at jeg lavede det her ekstra hul. Ja. Hvad skulle det være godt for? Det er ikke godt at vide. Men jeg tror, der har været tag henover her jo. Det har der været, det tror jeg også. Og så kan det jo bruge til alt muligt, altså fødevarer og ammunition og hvad ved jeg. Ikke? Også med strøm, du ved, strøm jo. Ja, ja, og du ser, det er helt nye kabler. Ja. Det er fra 2. verdenskrig af. Ikke det her, men dør er meget tung. Det er jo den originale bunker. Det er sjovt, de har bygget udenpå. Ja. Det ser meget mystisk ud, det hele, synes jeg. Og så der er vi nu kommet ved til den gamle bunker, som du kan se med de trapper. Kan du se det? Jeg venter bare her. Ja, ja. Kan du ikke? Og du kan ikke ligesom trapper. Nej, jeg venter bare her. Du venter bare, ja, ja. Det er bare sjovt, at der er bygget ekstra trappe på. Ja, ja. Men du kan også se maskingeværet fra inden, ikke? Jo, jo. Og det gik igen på alle de der tyske bunkers. Og helt sort panserdør, de er fjernet. Ja.
Og de rum, der ikke der er lidt atypisk. Er vi ved at rydde op? Så vi ud noget mystisk noget, som er noget nyere. Det ser igen nyere ud. Ja, jeg ses. Forsøg på at isolere det. Det er skide koldt. Limons hovedfri rejer. Ja. Ja.
Ja, for salen. Men det var helt tydeligt, at, at det var noget moderne også. Der er også en dør herhenne. Er det det? Ja. Jeg er lige taget på billedet af den. Ja. Ja, du skal lige kigge, hvad det er. Det er 12 liter eller sådan noget lignende. Ja, det er badeværelser. Der er nogen, der har ødelagt det, synes det var så sjovt. Ja, sådan er det altid. Men det er sjovt, at jeg bygger uden for en bunker. Ja, men det er fordi, jeg har brugt bunkeren, men den har bare ikke været stor nok. Og så har man så lige... Så er der et halvt tag henover. Der er også der er lige smadret nogle stikkontakter og sådan noget. Så er det et halvt tag. Ja, ja. Og så samtidig så, hvad hedder det? Det er ret nyt, de der stolper der. Det ser ikke særlig gammel ud. Nej, det er nyt. Vi kan også se på kabler, men der er også kabel 20. Ja, så de er ja, steder. De er alle steder, ja. Men lige her. Ja. Det er lidt sjovt, der er sådan en trappe op her. Ja. Den er ikke i vandet, der er lukket for dig. Åh, ja. Den går ned, og den er lukket indenfra sikkert. Sikkert, ja. Ja, så. Du må lyse igennem trappen. Det kan være det. Ja. Du ser det sådan en maskingeværrum derinde. Ja. Det er sikkert bare en del, som man ikke kan komme ind i. Ja, det ved jeg ikke, hvorfor. Nej. Men man kan ikke komme den vej ned igennem. Nej. Ja. Men jeg skal sige, det er igen sådan en tidligere kanonbunker. Oppe i for toppen. Det er så for at bygge tag på. Jeg tror ikke, det er hjemme bagefter, hvis det er åbent med dig. Jeg har ikke tænkt at blive herude, jeg synes det er koldt. Ja, det synes jeg også. Jeg ser på det overstået. Det er skide koldt. Det er fisk koldt. Ja. En brønd, eller hvad det er. Ja. Ja, eller hvad det er. Hvor er en brønd måske? Ah. Skorsten måske? Nå, jeg ved ikke, hvad det er, men... Jeg kunne sige, at det er der et eller andet. Et eller andet har det altså været. En brønd måske, jeg ved det ikke. Jeg kan ikke godt vide. Den anden vej rundt, tror jeg. Ja, det tror jeg også. Der er heller ikke noget at se her. Det er sjovt, at den ligger så langt ude. Ja. Det er vandet, der er lige ude på den anden side der. Nå ja. Det må være kunde. Ja, umund ikke. Det er det værste, det er fingrene. Ja, er det nogen handske? Ah, det går nok. Jeg har det så med lommen. Og det kan være, at den er lukket. Ja. Vi vil lige se om rundt i hjørnet, om der er en trappe op. Det er sjovt, at det ikke har lukket sådan op. Det skal nok blive åbnet. Nu, men de er garanteret blive lukket igen. Kan du ikke se, at boldene er meget nye? Jo, jo. Men det er jo nok det her med, at folk kan komme til skade. Det kan selvfølgelig også godt. Ja, det er bare. Ja, ja. Man skal tænke sig om, når man går rundt derinde. Skal man det? Ja, det er en god idé. Der er ikke noget. Nej. Kom ind to. Se, der er ikke noget, der fører ovenpå. Ja. Det er garanteret, men så er det indvendigt. Lad os køre virret. Ja. Det var det. Ja, det var det. Vi så to. Her. Fandt alle tre.